Forum Beach ligger i den dejlige ferieby Jallisås og er et all-inclusive kompleks. På Forum Beach er der lagt vægt på kvalitetstid og optimale ferierammer for hele familien. Her findes en lang række faciliteter, såsom lækre swimmingpools, snackbar, restauranter, legepladser, grønne arealer, sportsfaciliteter og meget mere. Man bor på gode toværelseslejligheder med balkon, og ønsker man en lejlighed af lidt højere standard med bedre komfort, kan man tilkøbe toværelseslejligheder som Superior og toværelseslejligheder som Superior Deluxe. Vil man forkæle sig selv og sin medrejsende, er der mulighed for en række tilkøb, der kan gøre ferien endnu bedre. Alle trives på Forum Beach, og komplekset ligger i rolige omgivelser lige ned til stranden.